Hvad så boys, velkommen tilbage til endnu en episode af Lukaku's Adventure. Jeg spurgte jer i sidste episode, skulle vi fortsætte serien? Der var faktisk virkelig god support for at fortsætte den. Og ved I hvad? Det tog jeg sgu til mig. Så derfor, som I kan se, mine damer og herrer, så er vi back at it again med noget mere Lukaku's Adventure. Hvor vi har 4 guldspillere inde på holdet nu. Det vil sige, altså kun 6 sølvspillere, der skal opgraderes, før vi kan begynde at gå op til rare guld, og så begynder det lige pludselig at se rigtig, rigtig fornuftigt ud. Det gør det sådan set stadigvæk i forvejen, så ja, som sagt, vil jeg bare gerne sige tak for støtten. Sidste episode, det var virkelig fedt at se, at der trods alt stadig var folk, der var sådan, ved du hvad, Kraus, vi vil gerne se, at du færdiggør den, og så er det sådan, at jamen, ved I hvad, så skal I da også få lov til det. Så det er altså det, vi gør nu. Serien bliver færdiggjort, eller jeg giver det i hvert fald en chance, vil jeg sige, hvis det stadigvæk er sådan, at det er umuligt at spille kampe, så må vi se, hvad vi gør. Men jeg giver i hvert fald en chance til. Så ja, jeg tænker faktisk heller ikke, der er så meget fun, at vi selvfølgelig bare skal ind og spille første kamp i den her episode. Eller nej, vent, det skal vi faktisk ikke alligevel, for jeg skal lige hurtigt bruge bare lige 30-60 sekunder på at fortælle jer om selvfølgelig min sponsor her på kanalen, som er Eneba.com. Igen, jeg har nævnt det før, men bare lige for en god ordens skyld, hvis jeg er i tvivl om, hvad Eneba er, så er det en hjemmeside, som faktisk kan se på skærmen her. I kan købe alt muligt lækkert, om det er PlayStation Network gavekort, om det er Football Manager, det nye spil, altså 3 måneders medlemskab til PlayStation Plus. I kan få det hele her, og det er langt oftere, eller det er faktisk literally billigere, end I finder det andre steder. For eksempel den her 200 kroners fyld din wallet, koster kun 25 euro. Man kan lige hurtigt regne, hvor meget er det. Det er i hvert fald mindre end 200 kroner, så du får faktisk bare literally gratis penge ved at købe dem. Det er det, jeg gør, når jeg kører mine FIFA points for eksempel. Eneba.com er selvfølgelig 100% trusted, som I kan se 4,5 i, hvad hedder det, score på Trustpilot. Som sagt, jeg har selv handlet der, og jeg har vildt aldrig haft nogen problemer. Du køber spillet eller gavekortet, eller hvad det er, du får koden som der instantly. Det er super lækkert. Gå ind og tjek dem ud. Se, hvad de har deals derinde. Man kan altid finde et eller andet lækkert. Og husk selvfølgelig også ikke mindst, hvis I bruger rabatkoden Krause FIFA, så får I 3% rabat. Men anyways, nu har jeg også fortalt om den, så lad os da bare komme ind i den kamp. Og holdet, vi skal møde, kan vi se her. Vi kan lige nu se de 5 sekunder, inden det går væk. Det var holdet. Jeg nåede faktisk ikke rigtig se, hvad der var på, fordi jeg var mere fokuseret på at sige, at vi ikke nåede at se holdet. Så ja. Men super fint. Ej, vi må ikke, altså Lukaku er alle spillere, det er bare den sidste, der må miste bolden i den position der. Kom nu lige lidt. Lame tag. Vi. Please, kan vi lade være med at gøre det der en ting? Lukaku her, oj, ved du hvad, der skal bare hakkes på kassen. Og det bliver der også gjort, hold da kæft, der er nakket til den, mand. Ej, altså kom nu lige lidt ind i kampen her. Er der ikke offside der? Ah, shit, der er offside, så sweater han den selvfølgelig. Dammit, jeg troede faktisk, der var offside på ham den første. Det er egentlig det, jeg forsøger at trække. Den fungerede åbenbart ikke helt. Oj, ved du hvad, det er lidt heldigt, men vi skal vi også have med Lukaku højreskøjten igen. Igen, fremtvinger altså en god redning fra målmanden. Stærkt. Ej, come on. Jeg troede lige, vi havde den der. Ja, det er jo lidt et problem. Godt taget, mand. Så er han løbet Bergwijn. Ja da, han får den her. Lukaku, du skal bare ind i feltet. Bare ind i feltet, Lukaku. Og så får du den. Ja, der var kæmpe hånd på, men ja, det bliver desværre ikke dømt her. Lidt irriterende. Nørregård. Ligger den ind her. Oh my, Lukaku! Fuck, et lortemål. Hold nu kæft, det er et bullshitmål. Men vi tager det fandme, mand. Vi tager alt, vi kan få her. Kom nu, mand. Det er seriøst så heldigt. Det der, jeg vil sige, afspillet til det er faktisk virkelig, virkelig godt. Men at målmanden tager den og giver retur, og jeg ved ikke hvad. Ja, det må selvfølgelig ikke ske, men sådan er det jo. Sindssygt. Sindssygt taklet. Come on. Come on, Benrahma. Lukaku videre her. Steven Bergwijn. Der skal være basse. Bergwijn. Oh my days! Bergwijn, 0! Oh my god, den går ind! Nej! Stolpen! Nej! Hvordan er der ikke mål? Hvordan er der ikke mål der, mand? Hold nu kæft! Det er faktisk vildt, at det lige ved, at det var os, der skulle have gået til pause med en føring. Den havde jeg ikke lige set komme, men hold nu kæft, vi skulle have scoret der. Lukaku, vi prøver den. YOLO! Oh my god, jeg troede lige den gik igen der. Lidt unødvendigt boldtab det der. Spiller han godt rundt her min modstander. Jeg har egentlig læst ham ind i banen. Og det, okay, det er godt spillet. Fair play, det er godt spillet. Men hvor er det godt, at vi har Gullini inde på kassen der. Sådan der.
Ej, slip den nu første gang, når jeg trykker kryds. Hvad sagde den da? Ej, det er træls det der. Træls. Godt taget igen af Gullini, mand. Hold nu kæft. Ej, vi tager chancen, og... Ej, det er fair play, fair play, fair play igen, Gullini. Puha, mand. Vi blev så meget sat der. Chalobah. Hvor har vi Lukaku? Han er her. Vender rundt. Venstre skøjten. Lukaku! Nej! Nej, så bliver den rettet af, og så tager Popen lige, mand. No way. En mulighed, det var ellers. Der. Lukaku! Det er nu! Det er fucking nu, Lukaku, mand! Kom nu, mand! Det er så vildt, det der. Vi kunne ikke få til New Zealand. Okay, fint nok. Det er så vildt, mand. Nu skal vi altså bare lige holde den, så får vi en sejr og en ekstra opgradering i hus også. Come on, mand. 1 minut 6 tid. Vi skal egentlig bare holde på bolden her. Lave lidt lille sideskift herover til Henry. Ja, ja. Hen her, og der var måske kæmpe offside der, eller hvad? Eller blev der fløjt af? Jeg ved ikke om... Der blev fløjt af! Ja tak, mand. Det er så vildt det der. Det er seriøst så sygt. Sejr og 2 basser af Lukaku. Det vil sige 3 opgraderinger i alt. Hold nu kæft, den kamp det her, det var faktisk meget, meget jævnbyrdig. Men jeg vil sige, anden halvleg, der synes jeg virkelig, at jeg formår at lukke ned for min modstander, faktisk. Altså han har været, er det ikke, ved I, om han har sådan 8 eller 5 skud? Jeg kan ikke huske, det er 8 eller 5 skud efter første halvleg. Hvor i anden halvleg har han næsten ingenting overhovedet, føler jeg. Han har nogle gode muligheder, hvor Gullini selvfølgelig tager det, han skal. Men udover det, så føler jeg egentlig, at det var ret jævnbyrdig kamp, at vi så ender med at løbe med sejren til aller sidst på et mål af indringeren Lukaku. Det er altså bare fantastisk. Og ikke mindst også fordi det var en sejr i Division Rivals. Let's fucking go, så vi har lige sikret os en sejr og rang 2. Let's go! Og mine damer, jeg har så altid tid til, at vi skal sige farvel til 3 spillere. Og jeg har tænkt først og fremmest, jamen hvad er egentlig bedst at skifte ud? Malangsar klart nok det svageste led på holdet. Så derfor ryger han altså hermed ud. Og så tænker jeg sådan lidt igen, jeg er egentlig ret tilfreds med mine 2 backs overordnet set. Faktisk er jeg ret tilfreds med alle sølvspillerne på holdet generelt. Selv Christian Nørgaard og Chalobah har været fantastiske. Men det er alligevel de 2, jeg vælger at skifte ud. Så først og fremmest Chalobah, farvel og tak. Nørgaard, farvel og tak. Sand fornøjelse. Og hermed byg velkommen til de 3 nye spillere. Først og fremmest Diego Llorente inde på centerbacken. Fornuftig pace. Så det er faktisk bare det. Og så har vi på de 2 midtbanepladser, har vi altså først og fremmest hedder Sanson ind og Sumare. Fransk duo, vi smider ind her faktisk, hvor igen, det handler egentlig bare om balancen på kortene. Det der med, at Sumare ikke kan afslutte, det er fucking ligegyldigt. Han har fine allround stats ud over det. Også det her med, igen, Sanson, fine allround stats, faktisk 70 plus i alle stats. Og 80 skills, hold da kæft, det vidste jeg ikke engang. Okay, fair play. Så ja, jeg tænker bare sådan, det giver en god balance ind på holdet. Altså det er sådan lidt... Ja, de er egentlig bare det, de skal. De skal bare egentlig bare kunne stå i vejen. Det er sådan pretty much dem. Og lige til en vis grad aflevere en bold, og det kan de begge 2 heldigvis. Så ja, intet problem overhovedet. Så det er altså holdet nu. 3 opgraderinger tilbage. Hvis vi får lige så mange opgraderinger nu. Hvad hedder det? Ja, i den næste kamp, som vi gjorde i kampen før, jamen så kan vi stå med et fuldt guldhold ved slutningen af den episode. Det kunne være ret insane. Som sagt, 2 basser af Lukaku-kampen før, og en sejr giver 3 opgraderinger i alt. Så ja, god start. Lad os se, om vi kan enten holde den gode steam, eller måske endda overgå det i næste kamp. Og med dem her, vi allerede gør i næste kamp, jeg nåede legit ikke engang at se holdet. Legit, der gik sådan 1 sekund. Jeg nåede lige sådan, jeg sad lige hurtigt og kiggede væk og kiggede op, og her har vi så, og så var holdet væk. Så ja. Jeg ved, jeg kommenterer på det hver gang. Det kommer jeg til at fortsætte at gøre. Det er fuldstændig vanvittigt. Men anyways, let's go. Ej, det er godt spillet. Og det der, det er super godt lavet. Det er så heldigt, der ikke er straffe. Hvis spilleren falder der, så er der jo kæmpe straffe. Der slipper vi meget billigt. Ja, igen. Det er godt lavet. Altså, Gullini. Hold nu kæft, han redder så mange af de der bolde. Og nu... Igen, Gullini. Altså, det er ham, der holder os ind i kampen lige nu. Hvad? Men hvorfor 2 spillere ikke bolden? Legit, han løb direkte ind i mine spillere, så tager han ikke bold. Please. Oh my god. Jesus Christ. Hvad skal... Okay, han får jo så... Det skal jo siges. Det gør, at han er en god spiller, men han får os alt med sig. Godt spillet. Tyrk Lamptey. Ind til Lukaku. Åh! Oh, nej! Det var chancen.
Ah, det er godt spillet. Og vi, fair play, man. Det er så også lidt vildt, han ikke har scoret endnu, men ja, det han spiller godt. Nej, det er løgn. Så scorer han på det der. Og Lukas, altså det er fuldt fortjent. Han har spillet godt, men altså det er det jeg siger, han får os alt med sig. Altså at han legit bare sådan skaber sådan 500% chancer, og så scorer han på at min spiller ikke clear bolden og min målmand. Det var faktisk det mål jeg scorede i sidste kamp med Lukaku. Det ja. Det er altså også bare lidt ynkeligt. Come on, Bergwijn. Sætter lige manden. Hvor har vi Lukaku? Ved du hvad, den kommer i stedet for bagerst til Hudson-Odoi. Oh my god, det var slet ikke ham jeg sigtede efter. Men vi tager det. Det er vores eneste skud på mål, tror jeg faktisk. Jeg ved ikke om den Lukaku med Lukaku før talte som et skud på mål. Så ja, vi er effektive. Arh, det, okay. Det er godt lavet. Det er godt lavet, mand. Ah, den ja, friløber her. Golini, mand, for satan, hvor han redder os igen. Godt spillet. Sådan der. Sumare. Nej, den går. Nej, den går ind. Det er så til grin. Det er så til grin det der. Hold nu kæft, mand. Hvad var det? Det er sidste Lukaku, hvis den tæller som et Sumare mål, right? Hvis det ikke er selvmål, please. Oh my god, det er assist af Lukaku. Det er det klammeste mål, jeg har scoret i meget lang tid. Men hold nu kæft, hvor jeg er ligeglad. Nej, det, jeg kommer lidt skidt ud af det der. Jeg kommer meget skidt ud af det der. Golini. Oh my god, han chipper den over. Oh, Lukaku. Der skal bare være mål. Det er nej. Der skal bare være mål. Come on. Nej. Får ikke lige præcis prikket den, og så kan han køre igennem her. Det er så godt taklet Lorente. Og det er godt spillet til gengæld. Piss. Nej, han får den. Nej, han får den ikke igennem vel. Han fik den fucking bare ikke lige igennem der. Sorry, jeg bliver frustreret. Men det er så latterligt det der. Det irriterer også, fordi han har selvfølgelig spillet godt, og det er sådan set fortjent nok, hvis han får noget med her, men jeg har to spillere, der står lige imellem. Altså på linjen, hvor han placerer afleveringen. Den må bare ikke komme igennem der, altså. Sidste mulighed nu, hvis vi skal have sejren med. Come on. Dommer. Der var frispark, men okay, vi tager fordelen. Lukaku. Nej. Oh my god, jeg tror lige den gik ind i målet. Okay, det er sidste chance nu. Er han gået med keeperen? Eller hvad? Come on. Please ikke fløjt af. Og han fløjt af der. Fuck, han fløjt af der. Hvor er det frustrerende. Vi havde den. Det var så også, altså. Igen. Det havde været lidt skam. Lad os bare være det. Det havde været skam, hvis jeg havde vundet den kamp der. Fuldstændig. Men det er frustrerende, når man så har den. Og så er det det, han scorer på lige til sidst. Plus vi har den der chance med Lukaku. Hvor han egentlig skal score, som I kan se på statsen her, ja, det er fuldt fortjent, at han, hvad kan man sige, han fandt jo så ikke, men det, altså, det har i hvert fald ikke været mega fortjent, hvis vi havde vundet, selvom man kan sige, at vi har færre chancer, men vores chancer er så måske lidt større, når vi endelig kommer til dem. Vi kan ikke engang se, det er så også åndssvagt, at man ikke kan se, man kun kan se mål i highlights, men den der chance med Lukaku, der skal scores, det der pisser mig af, det er alligevel bare lige den her, hvor han altså, igen, jeg står her på linjen. Jeg ved, han vil spille den til Timo Werner. Så jeg sætter foden ud med forsvarsspilleren. Det er marginaler. Det er marginaler. Og Nørgaard, nej, det er så ikke engang længere Nørgaard. Det er Samson, og så sparker han ind. Det er frustrerende. Men sådan er det. Der er ikke så meget at gøre ved det. Vi får et assist med Lukaku, så det er en enkelt opgradering. Det er trods alt bedre end ingenting. Og well, som sagt, den enkelte opgradering blev det altså til. Hvilket betyder, at jamen, blandt de tre spillere, vi mangler for opgraderet nu, så er der kun to tilbage lige pludselig. De to, der stadig mangler at blive opgraderet, det er altså Thuram Sebe og Henry. Fordi jeg har valgt at erstatte Tarik Lamptey, ikke af nogen speciel årsag, simpelthen bare fordi jeg fandt ud af, at der var en højre back, som faktisk
er rimelig decent fra Premier League. Og det er altså ingen ringer end Tottenhams helt egen Emerson Royal, som vi kan se her. God pace og generelt fine stats all round. Tyrk Lange, man kan sige, han havde 87 pace, så det er lidt en nedgradering der. Til gengæld så er han bedre sådan på nærmest alle andre fronter, eller punkter hedder det. Fordi man kan sige, Tyrk Lange, ja, han manglede rigtig meget fysik, og det kunne man godt se, når man brugte ham så. Ja, men i hvert fald, Emerson Royal, velkommen til klubben. Jeg glæder mig til at få ham brugt. Tænker, det er en lille opgradering trods alt. Så det her, det er holdet nu. Boys and girls, to spillere fra nu. Vi fik altså i alt... Ja, hvad er det så? Vi er på 4 nye spillere, fik vi ind på holdet den her episode her alene, hvilket er fuldstændig fænomenalt, så det tager vi da gerne imod. Og med det, så var der altså også alt at komme efter i den her episode her, mine damer og herrer. Endnu en gang, tusind tak for den støtte, der var på sidste episode. Jeg håber at se lige så meget af det på den her. Andet er altså heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid, endnu en gang, tusind tak, fordi alt I så meget sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.